Synes du kød er blevet dyrt, så skal du lytte med her, for jeg har nemlig fundet de allerbedste tilbud på kød i Rema 1000 i den her uge. Vi starter her med noget forskelligt hakket kød til kun 29 kroner pakken. Der kan du jo både lave en god omgang bolo, lasagne, kyllingefrikadeller, noget boller i karry måske. Der er masser at kaste over med det her hakket kød i hvert fald. Så har vi noget filet eller mørbræt til 29 kroner, som jeg forestiller mig er ret lækkert at smide på grillen. Så har vi nogle forskellige kyllingelår her til 29 kroner. Så er der en masse frilandsgristilbud her på den her side, og der er i hvert fald noget her op til 30 kroner. Jeg tænker sådan en omgang stækflæsk. Det går man aldrig galt med, men koteletter, I ved, så er der nogle skinketerner og en masse andet. Skal du for eksempel lave hjemmelavet pizza, så er der både noget pepperoni, skinkestrimler og bacon her. Så har vi noget flanksteak med barbecue. Det er måske også meget lækkert til grillen til 49 kroner. Det er så per halv kilo. Er du mere til fisk, så er der havkatfiléer eller rødspættefiléer til 45 kroner. En god panering, og så tænker jeg, at det er ret lækkert. Så er der de her store hvidløgsrejer til 39 kroner. Jeg tænker også er helt genialt til grillen. Og en tunsteak til 49. Så har vi altså det, jeg synes er et sindssygt skarpt tilbud. Det er nemlig økologisk hakket oksekød til 49 kroner for 400 gram. Så vi er lidt i det andet hjørne, for her er der kyllingekebab til 25 kroner, hvilket er så lækkert i en tortilla eller noget pizzabrød. Og hvis vi bliver lidt i det, så er der altså også forskellige kylling hernede til 15 kroner, som også passer sig rigtig godt til det. Er du til fiskefrikadeller, så koster de 25 kroner her. Og til sidst slutter vi af med nogle forskellige kyllingefiléer her til 29 kroner og noget gøl pålæg til 10 kroner.